Chelsea smadrede Karabak i den første Champions League-runde. Nu skal de så en tur til Madrid, som fik 0-0 mod Roma. Hvem er favoritter her? Atletico på ny stadion? Ja, det er Atletico. Og selvom det er ny stadion, så er det Atletico på hjemmebane. Med den oprækning de normalt har i ryggen, så er de favoritter her. Det synes jeg helt klart. Så du var også spille i tallet? Ja. <laughs> ja, og dog fordi... Altså Ja, nu er de rykket til en ny hjemmebane, men de har frygtindgydende statistik på hjemmebane i Champions League. Så er de jo selvfølgelig også interesserede i at starte nogle gode nye vaner her. Så de vil være godt fyret op til sådan en opgave og hold som Bayern, Real Madrid, Barcelona og Juventus er inden for de sidste tre år kommet til kort i en udkamp mod Atletico Madrid i Champions League. Så jeg satser på, at de vinder. Men jeg tror ikke, det bliver. Jeg tror de vil være yderst tilfredse med en sejr af en hvilken som helst størrelse. Så jeg satser på et handicapkryds til 73. Nu sad jeg og kiggede på, på deres kamp, da de ligesom tog det her nye stadion i brug. Jeg skulle lige vende mig til, at det var en, en ny hjemmebane, og det tror jeg et eller andet sted, de, også, de også selv skal. Så derfor så er jeg sådan lidt, jeg er lidt usikker på, hvordan man skal, hvordan man skal se på Atletico som hjemmehold. Altså man ligesom bare kan tage deres normale hjemmebanestatistik og så sige, at den er, den er også... Den er også skældende nu. Jeg synes, de virker sådan lidt anspændte i den her kamp mod, mod Malaga, hvor de åbner det nye stadion. Så, så jeg tror, det her det bliver en forsigtig affære. Chelsea kommer også dertil. Uregud vil være fantastisk godt for, for Chelsea. Atletico kan også godt leve med det, efter de fik, fik point ud mod, mod, Roma. Så jeg vælger at, at spille på, at, at begge hold ikke scorer. Altså at i hvert fald et ikke kommer på, på tavlen. Ja, den er også lidt, lidt, lidt at kigge kig på, nemlig, fordi så har vi 0-0 med en, og måske også den er 1-0 sejr, som vil give dig ikke vinst, øh, Jakob, fordi ja, Chelsea de er dygtige til at lave det, de skal, og ikke meget mere. Så jeg kunne også godt forsvinde for dem. Jeg har med på den der. Begge hold scorer. Nej, er spillet på både Morten og jeg.